Velkommen til Wine Factory. Det er første gang hernede. Det er et hemmeligt sted. Nej, det er ikke. Det snakkede Esprit Divin, som vi har flere gange har vi faktisk benyttet os af vine fra Esprit Divin. Et importfirma, som har nogle ret sjove og interessante ting. Ved siden af mig sidder en gut, der har været med på flere gange også. Sidste gang i en båd. Det var jo kravet for, at jeg ville være med. Det var, at det skulle være til vands. Ja, og det synes jeg er et helt fint krav, faktisk. Ja. Hvad for dig? Hej morgen. Le Petito. Frederico Le Petito. Velkommen tilbage. Navnet er jo ikke åbenlyst for alle, men nej, det kan vi jo tage en anden gang. Det tænker jeg også, vi tager. Det er et eventyr for sig. Ja. Hvad, jeg punker dig lidt for det her afsnit her, ja. Og så siger du i dag, den 1. december, for det skal være løgn. Nu kan vi åbne nogle fede flasker af den her producent, og så siger jeg, det er det, vi gør. Simpelthen. Hvad skal vi i gang med for? Vi skal smage tre vine fra Peter Sisak, den danske vinmager fra Ribera del Duero i Spanien. Mm-hmm. En dansker, som startede eventyret i Spanien på Hacienda Monasterio i starten af 90'erne, en anden ejendom dernede, og havde sådan på sidelinjen et projekt, som jo så er kommet til at hedde Pingus og Flor de Pingus. Ja. Første årgang af Pingus er 95, og første sådan officielle årgang af Flor de Pingus er 96. De fleste kender, altså der sidder og kigger nu, kender jo Pingus og ved, hvad det handler om, og hvad det ting, det koster og så videre også. Det er også derfor, at det har selvfølgelig taget et stykke tid at få det på blot. Vi har sgu spare sammen. Ja, nemlig. Hvornår det egentlig stikker af med hensyn til ham her? Altså, hvornår får han de der, jeg går ud for, at han har pakket igen? Ja, det, altså, det er en historie, som egentlig har... der er få af historierne, som ligger ude, som egentlig er helt sande. Ja, okay. I forhold til, hvordan at vi egentlig fik de her famøse 100 point. For egentlig var det et spænd, at han fik 96 til 100 point. Den første årgang, altså 1995, som blev smagt. Og jeg tror egentlig, det var på foranledning af Corny & Barrels, som er en forhandler i London, som interesseret i sig forskellige vine, og så også havde hørt, at Peter han lavede de her vine, og de trak så en flaske med til London, som de så gav Parker mulighed for at smage. Ja. Og så kom der den her umiddelbare vurdering, 96-100 point, og måske den bedste unge spanske vin osv. Okay. Men, hvornår var det, siger du? Jamen det har jo, altså lige har været fra 95, så okay, det er jo... den først? Ja, okay. The very first. Spændende. Og sidenhen, så er der så kommet Flor de Pingus til, som jo måske er lidt nemmere at komme i nærheden af. Dels er produktionen større, 50-60.000 flasker, hvor at Pingus er ja, 4-6.000 flasker årligt. Ja. Så den kan være sværere at få fat i, og så er den jo også lidt dyrere. Vi gemmer lige Pingus lidt til den anden afsnit. Vi starter, vi fokuserer på de to her, og så starter vi. Ja. Og det gør vi fordi, at der er to forskellige her. Det er 14 begge to. Ja. Hvorfor står der så to? Det gør der fordi, at den ene er uden svor, og den anden er med svor. Jeg ved ikke, om der er flere detaljer, det kan du lige komme ind på. Men det er i hvert fald en ret stor detalje, kan man sige. Så det var man lige op med først, og kigge på det, snakke om det. Hvad er flor for noget? Hvorfor hedder den det, og hvorfor, hvordan er det ledes? Og så går vi til, til the real deal. Yes. Hvad skal vi starte med? Jeg synes, vi skal starte med den uden tilsætning af sår. Ja, hvordan? Det står... Som man måske kan se her, så er der et lille bitte klistermærke. Ikke så kønt, men det er det eneste, som indikerer. Fordi kigger man på bagetiketten, så står der alligevel, at den indeholder sulfitter. Ja, det er så også fordi, der er den her lovgivning her, der hedder... at over, jeg kan ikke huske, hvem de har ændret det siden sidst. Jeg er med over 10 i Europa og USA også. Over 10 mg per liter, så skal der stå på flasken, at den indeholder sulfitter. Og i og med, at gæringen danner svor, jamen så, og der kan du få et meget, meget stort spænd også, eller meget stort interval, alt afhængig af, hvordan du gærer osv. Får man de der 10 mg højere end det, bare via gæringen, jamen så skal du skrive alligevel, selvom du ikke tilsætter det. Ja, der er tale om et projekt, som Peter Sisak egentlig har haft. Jeg tror, den første gang, han måske eksperimenterer med at undlade tilsætning af sår, er tilbage i 2003-årgangen. Ja. 2012 er første årgang, hvor han frigiver et fad, det vil sige ca. 300 flasker til verdensmarkedet, som bliver fordelt imellem Danmark og USA. Ja. Og 2014-årgang er så anden årgang, at han frigiver en vin uden tilsætning af sår.
Rent faktisk har Peter et ret moderne laboratorium på hans ejendom, fordi han vil gerne lave vine, som er så naturligt som muligt i hans verdensbillede. Ja. Det vil sige, at han undersøger alle processerne, og det gør han for at vide, hvornår han skal gøre noget, men jo endnu vigtigere, hvornår han slet ikke behøver at gøre noget. Ja. Ja. Så han har egentlig produceret 20 fade uden tilsætning af svovl af Flutti Pingus i 2014-årgang. Mm. To af de fade har han frigivet separat, som har fået det her lille yndige klistermærke. Og de resterende 18 fade er så indgået i den almindelige version, som vi skal smage her efterfølgende. Okay, fedt. Peter er stadigvæk meget i tvivl om, hvorvidt han skal gøre det her, om det giver mening at frigive. Ja. Men vi bruger flaskerne til forskellige smagninger. Det er meget sjældent, at vi sælger dem decideret til forretninger. Vinen er jo lidt mere skrøbelig, når der ikke er tilsat svovl, og vi synes, det er sjovt at holde snor i flaskerne og bruge dem til smagninger. Ja. Så lad os prøve. Hvis jeg fik det her blend, så havde jeg sagt, at jeg har råbt sydfrakse. Og natur. For den har den der helt specifikke... Den er lidt svær at nå her, men det er et eller andet sted, der man skal parkere den et eller andet sted, hvor man siger, der er noget lakrids, og der er noget, altså sådan et sødligt lakridsværk, der er noget brændt karakter, eller den er den søde træ, et eller andet. Det er en markant note, som jeg finder i ret mange, ja. Naturlig, specielt fra det sydlige Frankrig. Jeg synes, det er en vin, som er mere cremet, og har en anden tekstur end en almindelig version. Det er jo nemt for mig at sige nu, når du ikke har taget stilling til den almindelige version, men du må jo se, om vi kan blive enige om det. Ja. Så aromatisk er det en vin, som ikke er holdt tilbage i en kasse eller noget. Den stikker i forskellige retninger. Ja. Fedt. Og så synes jeg også, der er sådan et svagt chokolade-element i den, det er der. Som ikke er sådan en til en nøde på grund af oxidation, men den har en eller anden frugt. Ja, du den der chokolade, det er nærmest 99% ja. Frisholm til. Ja, der er ikke kun der er meget bitterhed. Ja. Der er måske en lille smule for meget bitterhed til my liking. Lige nu, selv det var 2014 begge to, det sagde jeg måske, det er ikke mere. Mine er sådan set identiske. Du kan sige, at Peter Sisik arbejder med forskellige parceller, som vil udgøre produktionen. Og så har man jo mulighed for at høste druerne på forskellige tidspunkter, og så minificere dem enkeltvis i de forskellige fade. Ja. Så derfor kan du jo sagtens med en fadprøvesmagning opleve, at vinen er meget forskellig. Men de bliver jo stukket sammen, og så bliver der lavet et udtryk. Ja, og det, selvfølgelig er det her ikke... Den eneste forskel er ikke svovltilsætning, men det er næsten den eneste. Ja, så der er også nogle forskellige... Der er en lille smule forskellige... Det er jo det samme, når du tapper hvilken som helst vin på flaskeformat og på magnum. Der kan der også sagtens være en forskel, selvom vinen i bund og grund burde være den samme. Mm. Hvor meget, eller hvor den store forskel på, det kan vi lige så godt tage, når vi smager den her, ja. Nu her. Men den store forskel på flor og pingus, det er altså andre marker. Ja. Altså, hvor ligger vi henne i forhold til den? I Bordeaux omtaler man jo ofte en første vin og en anden vin. Ja. Og i det her tilfælde er Flutti Pingus ikke anden vinen til Pingus. Det er ikke de næstbedste druer for de pågældende parceller. Mm. Det er simpelthen helt andre parceller. Ja. På Pingus er det et par få hektar, som er beplantet tilbage i 1929, ja. Som giver selve Pingus. Okay. Og det er forskellige parceller, som hvis man smager dem enkeltvis, kan de være super gode, men det er først, når du blander dem, at det bliver magisk. Ja. Og så er det jo en vin, som gerne skal have 10-15 år. Vi smager en 11'er. Ja. Men det må vi... Vi må lige lukke flor. Ja, vi lukker lige flor først, så kigger vi på det. Ja. Flutti Pingus 2014 i den almindelige version har en svovltilsætning på ca. 48 mg. Ja. Og at versionen uden tilsætning af svovl... der sker jo en naturlig fremkomst af svovl ved gæring. Ja. Så den ligger... omkring 8, så vidt jeg husker. Ja, det er også fint nok. Altså nu har jeg igen skrevet på, og så kunne jeg forestille mig, at den var over 10, som vi snakker om. Men jeg ved ikke, det kan også bare være... Altså, når man har en vis succes i livet, så er der altid nogen, der prøver at pille en ned. Så han hikker det altså ligesom ved at skrive det. Det er måske meget godt lige. Allerede her synes jeg, at den her vin... den er virkelig anderledes. Ja, selvfølgelig det. Altså her der har du det der klassiske udtryk, mere frugt, det er mere ren frugt. Du har slet ikke den lakridsbrændte karakter. Jeg skylder også på, at den ikke er lige så bitter, når jeg smager den.
Altså, du har slet ikke det der naturpræg, og det giver sjovt nok mening, fordi det er også det, jeg mange gange har sagt på bloggen også her tidligere, at altså, den store spiller, når vi snakker natur og ikke natur, versus konventionel eller bare økologisk biodynamisk, jamen det er svoren, når de holder svoren væk i under gæringen, så sker der altså nogle andre ting. Gæren arbejder på en anden måde, der bliver dannet nogle andre ting, altså, blandt andet også en oxidation, som påvirker vin ekstremt meget hen i retning. Det giver jo bare en markant anderledes smag. Strukturen er noget hårdere på den almindelige flåde, som man vil. Jeg synes, man kan fornemme, at det er en vin, som har mere tid foran sig. Du mærker et tannin-niveau. Men jeg synes ikke, det er meget. Det er ikke voldsomt meget. Nej. Det er jo også fordi, at vine er jo relativt ens. Ja. Det er jo samme område, druer, vinifikationsmetoder osv. Så det her, det er jo sådan lidt en akademisk øvelse i, hvad har det af betydning. Du kan sige, nu er det her jo en vin uden tilsætning af svovl, og du kan jo med garanti finde en masse vin på det danske marked, uden tilsætning af svovl, som vil være radikalt anderledes end den her. Mm. Det her er stadigvæk et klassisk udtryk. Det er på ingen måde en virkelig venstremåde. Nej, det er ikke. Altså, det er naturligt. Det smager naturligt. Men ikke noget, hvor man falder på halvbenet. Det synes jeg ikke. Nej. Det, og den anden her, bitterheden er der faktisk. Den får han frem alligevel. 2014 er måske den årgang med det største potentiale. Ja. På Pingos niveau er det også en vin, som har fået 100 point. Ja. Og måske den årgang, jeg har prøvet ved hjemkomst, som har været hårdest og mest lukket. Okay. Jeg synes, at sikkert noget klogt. Det tror jeg helt sikkert, hvor jeg vil sige kloge ting. Det plejer jeg kun at gøre. Jeg tænker, det her vil ikke være en åbenlys spanier i en blender for mig, det her. Nej. Altså, det synes jeg, du har slet ikke det der markante, fede vaniljefad, og du har ikke de der klassiske ting, som jeg vil sætte på en Ribelle d'Adour eller vin. Så hvis det virkelig skal vækste bogen, og det kan jeg et eller andet sted godt lide, fordi så sker det noget andet. Ja. Om det er så de penge, hvad det koster, det kommer tilbage til. Ja. En af forklaringerne er, at i 2012 årgang, der skete der noget grundlæggende for Peter Sisseks produktion. Ja. Det vil sige, at 2011 Pingus, som vi skal til at smage her, er den sidste årgang af Pingus med nyt fad. Så frem fra 12 og så frem, altså i 16 er det endnu tydeligere, der bliver vinene slankere, renere og friskere. Ja. Og det er helt bevidst. Peter vil ikke lave så ekstraheret vine. Der er sol og varme nok i området. Som man kan sige, 14'eren her er ganske ren og i en kølig overgang. Ja. Og er lavet i et helt andet billede. Ja. Hvor 11'eren, som vi skal smage nu, har mere nyt fad og har mere sødme og er klart mere varm og intens. Ja. Men af de seneste årgange, jeg har smagt af Pingus, der vil jeg sige, at 2011 er måske den, som er mest åben og måske bedst viser, hvad det er, Pingus skal tilbyde. Ja. Interessant. Det dufter helt hjertet godt. Det dufter rigtig, rigtig godt. Ja. De skal jo gerne være til 15 år, men 11'eren... Ja. Altså 12 er svært for mig at smage, fordi det igen er en 100 points vin, og 14'eren er det samme, og så er vi jo støvsuget, så har vi ikke ret meget. Nej, selvfølgelig. 10'eren smagte forrige uge både på Magnum og Double Magnum, og en vin, som stadigvæk skal have lidt mere tid. Ja. Men 11'eren her, som jeg også fik for nogle måneder siden, er super flot, synes jeg. Det synes jeg er... Jeg synes, den her den sidder sindssygt flot. Altså meget, meget, meget... meget. Jeg synes faktisk, at den har noget dybde med den her. Jeg synes, at den har noget renhed og ren frugt. Ja. Meget stor kirsebær, hindbærnote, specielt kirsebær. Ja. Meget moden. Bladet med det her lidt sådan lakridset note igen, ja. Som vi også kommer fra her. Bare på et markant højere niveau. Altså ja. Voldsomt højere, meget mere, meget mere behageligt. Og så sådan så fadet giver det, bevirker den der cremet. Ja, det der cremet ballade der, som jeg synes, at altså, man stiller... Jeg synes virkelig, at det dufter godt. Det er stort, og der kommer også det brændt igen. Der kommer ikke ligesom den her overhovedet, men det er en anden brændt roasted ting, ja. der kommer på det her. Og det er kaffe. Man kan sige, på Flutti Pingus bliver der stadigvæk benyttet en lille smule nyt fad. Men på Pingus i sig selv er der for 12 år gange og frem ikke noget nyt fad. Og det er fordi vinen den har den koncentration, og det den skal have i sig selv. Fadet kan jo nogle gange... give en hjælpende hånd med at få den rigtige koncentration og det rigtige udtryk. Så.
Tusse gamle stokke, plantet i 1929. Når der ryger en stok svinger, så genplanter man selvfølgelig, men det er jo gamle ting. Man kan også, altså den her skal have noget mere tid. Den brager afsted, ikke på den dårlige måde, på den gode måde. Den er kompleks. Der er noget bitterhed, der er noget syre, der er noget friskhed også, men når man så tager alt det sammen, så vil den også gerne have noget mere tid. Ja. Altså der er mere, der er noget struktur, som er meget pænt beliggende. Men ja, lige lidt smule, jeg vil sige, sådan en altså giv den lige en 10 år mere, tænker jeg, så kunne det være. Det har den jo fint af. Det kunne være sindssygt flot. Det har den jo fint af. Ja. Men det er ret sjovt smag. Ja. Og det er jo min jomfru-rejse på den her. Jeg har faktisk aldrig smagt pinkos før. Så jeg tænkte, det er et fint sted at starte. Ja. Det er jo oplagt altid at smage den seneste årgang. Men det kan være sværere at fornemme kvaliteten i den seneste årgang, fordi det er jo en vin, som skal have noget tid. Ja. Helt klart. Og den er ikke helt frigivet nu, den seneste nye, vel? 2016, den lander inden for et par uger. Så vi er jo i starten af december nu, så inden jul håber vi. Ja. Så laver vi en gensmær, når vi tager 16 flasker. Med 16 flasker og 216 penge. Det kan ikke være anderledes. Nej, det tænker jeg også. Det tror jeg, Jørgen er meget enig. Sikkert. Jeg synes, det er flot. Men igen, altså, det koster jo fuldstændig. Hvad koster du meget? Det er 5-8.000 om ingen overgang. Ja, altså, ved hjemkomst er det jo typisk 6.000. Fuldstændig også. Ja. Altså, det giver jo... Igen, så må man bare sige, ligesom Bourgogne også stikker af nogle gange, Barolo også stikker af en gang imellem på nogle af dem. Det er godt nok, for det er færre, men jeg synes, når vin stikker sådan her af, det giver slet ingen mening. Altså, det er fuldstændig tåbeligt. Jeg synes, altså en helt realistisk pris på det her, ikke? Skulle komme hjem med sådan en flaske her, og jeg havde givet mellem 800 og 1000 kroner, så havde jeg været okay glad. Ja. Så havde jeg været tilfreds. Så synes jeg, okay, nu får en kvalitet at arbejde med det. Det er en mand, der godt ved, hvad han laver. Ja. Men jeg kom ind, og jeg havde lagt 6 af de lange, det var 7, det var fuldstændig godt. Det er tåbeligt. Altså, det er nogle slukke priser. Jeg har ingen mening overhovedet. Jeg ved godt, at du sidder og skal sælge det. Jeg er meget ked af at sige. Du skal aldrig holde dig tilbage. Nej, det kan være fandme gale med heller ikke. Nej. Det er nej, altså det er jo... det er jo nogle stykke priser efterhånden. Jeg synes nærmest, at man kan grine det der. Men det er det samme, når du siger, jamen altså, Elisha Belair i Bourgogne. Det er markant bedre vin i bog, men det er jo så op, hvad man har tænkt, det er subjektivt. Ja. Men 6.000, 10.000, det kan jo ikke arbejde med det. Nej, det giver slet ikke mening. Eller værre end der, ikke? Mm. Men sådan er det jo med nogle gode ting, som bliver lavet i et begrænset oplag. Det er korrekt. Så du laver, hvad sagde du? 6-8.000 flasker? Ja, ikke klart. Ja. Altså maks 6.000 om året, tror jeg. I år, hvor der ikke er så meget, så er det jo en 4-8.000. Ja. Til et verdensmarked, og så går priserne jo deroppe af. Ja, det gør, desværre. Hvor du smidt nogle point på? Nej. Ved du det? Det ved jeg. Den her er på en... altså den jeg helst vil drikke af den her, ikke? Mm-hmm. Så, jo, det er selvfølgelig den her. Men altså helt realistisk, hvad skulle man bruge penge på? Jeg synes bare, det er rigtig godt. Ja. Den synes jeg, den smager godt. Den har et spændende udtryk, synes jeg. Ja, det har den. Jeg synes, det er ret pænt. Jeg ligger på sådan noget 293 på det. Jeg vil nok, altså, jeg vil nok... på en skala, hvor 93 er højest, ikke? Jo. Jeg vil sætte de her sammen og sige, det her, i det sæt her, der er det... i det her sæt er det... der vinder den her udgangsforhold, synes jeg. Jeg synes, det er et sjovt udtryk. Og jeg vil nok sætte, skal vi sætte den på en 92'er og en 93'er. Og så ham her skal op og ramme en måske en 94'er. Altså det er et bedre glas, men altså med alle de andre faktorer i pris, ja, og så videre, ikke? Altså så er det her, der vinder for mig. Det er lidt sjovt, ikke? Lad os lige tømme. Okay. Og så lad os prøve bare lige at tage en slurk og gå baglæns her. Fordi det kan nogle gange vise, hvad det er. Det er fuldstændig rigtigt. At Pinkus har i koncentration. Nu er det selvfølgelig ikke en 1-1 test, fordi det ikke er samme årgang, men det kan egentlig være meget sjovt. Ja. Godt køb for os. Sådan må det være. Når jeg går tilbage på Flor de Pinkus, så kan jeg virkelig mærke, at der er en helt, helt anden koncentration i Pinkus i forhold til Flor de Pinkus. Ja. Det er nok. Altså du har en mere en lethed den her, ikke? Ja. Lidt mere elegant hende.
men jeg synes ikke, det smager meget. Jeg synes, forskellen er større mellem de to der, end, ja, end, altså, end de to der. Ja. Så. Godt. Tak fordi du kiggede forbi. Tak fordi du måtte. Det var fedt. Kan jeg også ud og køre med både din kæreste og din søn i dag. Det var en fin oplevelse. Sådan er det. Hele vejen hernede. Der skal være lidt service. Der skal være noget service. Ja. Og eventyr i livet. Det er det, Eko. Det er dig. Vi skal gå ned og ses.